Jeg skal bare her hurtigt vise, hvordan jeg kan finde koefficienterne i det her femtegradspolynomium. Fremgangsmåden lige nu kan bruges for et hvilket som helst polynomium. Her der kan jeg bare se, at det er et femtegrads. Jeg kunne egentlig godt aflæse dem selv til 2 for en femtegrad. Så må der stå et 0 for en fjerdegradsledet. Så står der minus 1 for en tredjegradsledet. Så står der pi, 3 femtedel, og minus 2,4 til sidst. Men programmet kan jo godt finde det for os. Jeg kan se, at der står noget med et lighedstegn der, så må det ikke over i min menu, at jeg under algebra. Der står noget med et lighedstegn der. Sørg med så var der noget, der hedder et polynomiums værktøj. Find rødder, den kommer I nok til at bruge på et andet tidspunkt. Men nede i bunden, står der find koefficientlisten. Jeg kunne også bare have skrevet polyqfs, hvis nu jeg lige kunne huske det. Jeg er selvfølgelig snydt i foran, så jeg har gemt min funktion. Eller jeg har kopieret min funktion her, jeg kunne også bare have skrevet den ind. Og hvis jeg så trykker enter nu, så har vi vores koefficienter lige her. Og det var, som jeg sagde lige før, 2, 0, minus 1, pi, 3 femtedel og minus 2,4. Og så ville vi selvfølgelig slutte af med at skrive noget med, at man havde fundet koefficienterne til lige præcis det her. Håber, I kunne bruge det.